springe over noget sådan. Ja, okay. Så er det funny. Lise! Ej, ja! Så kan man ikke lige grænne, det var. Prøv at sætte en tak til dig her. Åh, hvad? Jo, nej, Hjalp. Og han fortsætter i trappen, selvom der ikke er nogen store på. Det er fandme, der ikke er nogen trapper. Wee! Prøv at få ham vendt rundt, så han kommer den anden vej fra. Løsspringningen, det her. Det går da faktisk ret godt. Jeg tror bare, at Talpe, han ved, hvad det er, vi vil, fordi han... Det lykkes ret godt. Yay! Vi kan fortsætte med dig. Ja. Hvor var det? Så hvad her, hvad laver vi? Hvad, Talpe? Okay. Men hvem kommer der? Det gjorde Louise lige. Hun er godt nok farlig. Kom, Talpe. Så lige spring. Kom. Nej, for helvede! Nej! Hvad så? Hvad så med den? Det skal den anden vej fra. Ej, det er flot, det der Hjalpe. Den vej kan du ikke? Ej! Det var godt, det der Hjalpe. Det kan han altså lige så mye til. Ja, det var bare perfekt spring. Vi stiller det lige op igen her. Vi må lige have mål på højt der deroppe. Det gør det. Ja, det er bra igen. Det er flot, Louise. Jeg lige sidder, hvis vi gør det der. Det hjælp ikke, som I synes, så står han lige her. Gør det, Hjælpe. Kom. Kom så. Kom så. Ja, det var godt, Hjælpe. Kom. Fordi så skal vi nemlig lige have mål, hvor højt de springer. Det kunne jeg godt lige tænke mig at vide, så hej. Okay, vi tager lige et spring med. Et spring med. Åh, så fint han er. Åh, så dygtig han er. Nå. Du kan bare lige